Hejse. Jeg har taget dit kamera i dag, så nu er det min lille video. Jeg har taget hendes kamera. Og det er en sommerhilsen, for jeg vil bare sige, at I skal have en rigtig god sommer, og ja. Og det er jeg sikker på, at Sif også synes. Og fordi jeg tog den, det er fordi hun er i gang med en larm AGP-sang. Så nu er det mig. Og stolen tom. Så er jeg færdig med min MGP-melodi. Bare til at sige. Film mig nu. Nå, det er dejligt at sidde i den her dejlige kog. Og jeg har stjålet kameraet. Ja, det var jeg godt klar over. Jeg skulle bruge den til at skrive min sang med, og jeg kunne ikke finde den. Så jeg bruger bare computeren nu. Og ja, det er jo en sommerhilsen, for vi synes jo, at vi skal have en rigtig god sommerferie. Så, ja. Så, okay, det er den gode. hvor har du gjort det? Computeren? Og computeren, den ligger, undskyld mig et øjeblik. Den var under madmaskinen. Ja, der vil jeg aldrig kunne finde den. Nå, undskyld mig, mens jeg skriver. Okay. Og ja, og det kommer fra mig og Sofie her. Ja. Eller, jeg hedder Sif. Sif. Kald mig Jack. Sif og Jack, men det er jo ikke vores navne. For i virkeligheden hedder jeg Sofie. Måske heller ikke Sofie på gangen. Og jeg har også skrevet en god tekst, hvis I vil høre det. Og se, hvad jeg har købt i souvenirbutikken i Paris. Ja, den er stor. Jeg kan bestige dig. Ja, den kostede bare lidt 10 euro. Og det var helt gratis. Ja, fordi det kunne lige være meningen, at vi var i Paris lige nu. Men det er vi bare ikke. Det eneste sted, vi har været i sommerferien, var i Langeland, og der var vi ikke engang i en hel uge. Vi var også på en blå planet. Ja, vi var også på en blå planet. Men vi var der kun en enkelt lille halv dag. Lys på hovedrollen.
Hvorfor virker det her ikke helt godt? Det er mig, der er hovedrollen. Hold lige kameraet. Ja. Venindehalskæde, hvor er du? Ja, alle har jo venner så. Lys på hovedrollen. Du har ikke venner. Jo, jeg har så. Jeg har selv den bedste ven. Hold det væk. Det er mig, der er hovedrollen. Så siger vi det. Hey, velkommen til det årlige NGP-show. Og i dag har vi Sif. Det der var faktisk irriterende. Ej, der var min venindehalskæde. Nej, Der skal lige lys på den. Der var du. Okay, så har jeg fundet dig. Jeg er ikke din venindehalskæde. Jeg siger det for sidste gang. Jeg er ikke din venindehalskæde. Jeg er et armbånd. Ja, men du er også min kat. Du er en hund. Jamen altså. Jeg sagde jo, du var min kat. Jeg er også din venindearmbånd. Men helt ærligt. Jeg går nu. Hey. Jeg har fundet en navnskilt, der passer til mig. Og her har vi den store, fine, beskidte Jack. Jeg skal først lige... Og jeg skal synge en sang. Nej, alle sammen går i dækning. Den hedder Jan Biste. Jan Biste! Jeg mangler en navnskilt og en computer. Ja. Vi har en lille pause, mens jeg går på toilet. For den her sommerhilsen skal være lang. Og skal den? Ja. Nu må jeg stille kamera. Og så er der med det med min computer skal da ikke hedde Jack. Det er flot navn, men det skal den ikke hedde. Jeg kan lige på toilet. Passer du på, ikke? Godt. Jeg tror, hun vil være lige så høj som Titanic. Vi venter bare på, at min søster kommer tilbage. Lige her. Og lige før vi startede igen, har vi pyntet det her lokale op. Og faktisk så jeg var med i pausen, og faktisk det er jo blevet lyst igen. Her. Ja, det var. Yep. Vi har faktisk 2 af den her, og så har vi en anden en med Stuart, hvor han har huller. Han huller hopper med en kobra-slange. Så meget han lyder Jeg skal på arbejde. Okay. Hygge jer, indtil mor kommer hjem. Ja, far. Ikke lave nogen oplevelser. Nogle ulykker. Ja. Du må gerne lave nogle oplevelser. Ja. Det er vores far. bliver lige nemt. Og I må gerne holde Amadeus inden til morgen. Ja. Vi har en hund, der ligner lidt mig. Bortset fra, at det ikke er en Jack Russell, så han har ikke engang ører. Det er en papillon. Ja. Nå, Men når han er trist, så er det ikke hængeører, så er det hængehale. Ja. Nå, men altså. Og jeg må holde kameraet. Ja. Nu når jeg stjæler dem.
Ja, det her er bare så sjovt lort. Vi mangler også en til. Skal. Okay. Hold du lige kameraet lidt. Ja. Så. Det her er bare så sjovt. Det her er bare så fedt, lidt. Hvad? Vi skal lige have den op. altså. Ja. Så er der det fint blomst. Ja, undskyld det der lige før. Det har jeg set i Little Ketchup-serien. Hun ser det nu, når hun leger med dem. Ja, fordi så sker det sådan her. Fordi så sidder hun bare og snakker, lakker, kælkebakker. Eller snakker, kælkebakker. Hvad? Hvad? Hvorfor er der mørkt i min side? Jeg vil ikke have noget men mørkt. altså. Du taler altid, når jeg skal sige noget. Det her er forvirrende, når man ikke kan høre mig snakke. Det her begynder at blive lidt irriterende. Jeg går ud og spiller min melodi igen. Men jeg vil ikke have, at min side skal være mørkt. Så er jeg lige alene lidt. Farvel. Nå. Men altså. Nu er jeg jo alene igen. Og så er der mig, der bestemmer. Ja. Og Sofie, hun er jo desværre væk. Oh no. Jeg taler engelsk. Væk, lærer. Og ja, jeg har sat blomst. Vi har Stuart, vi har blomst, vi har efterhånden blomst til. Sofie stod. Så vi er stille. Den klør lidt, når man har ham på halsen. Ja. Så jeg vil bare sige mange tak for at I med. Henrik, goddag. Au. Hvor siger goddag? Jeg siger god sommerferie. Bye bye.